tilfældigvis score for den der. De er lidt shaky, når William han sparker de der indlæg. Ja. Der skal vi altså være der. Det er det, vi har produceret i dag. Det må vi bare sige, de er meget opmærksomme på det der hurtighed. Ja. Sagtens det her. Og prøv at høre, vi skal fandme videre. Kom nu. De troede lige, de havde den her hjemme. Nu skal vi fandme bare køre på. Er de rystet? Vi skal ud på start af det. Vinde du heller ikke, det er noget det, vi skal virke effektivt. Hjørne, især i undertal. Der går du med ned, og Rolosa ligger sig altså lige på kanten der. Måske endda på ham Mostrup der. Han stod klar til at få den på returen. Og det er bare det ene gang, vi skal til sig. Det er også lige før, vi, altså de første 5 minutter, 10 minutter, skal være 3 af, vi spiller på det kryds, og får den straffe og vinder. Sådan skal det være, fordi vi er undertal. Men ellers, så lad os se, hvordan vi forløber. Der er 20 minutter at spille på. Det skal ikke være så febrilt, det skal ikke være så hektisk. Rolig nu, ikke? Men vi skal bevare kynismen, og så er det lige først 5 minutter dernede. Her. Ja. Ja. Og Magnus, vi må ikke fortsætte det hernede, når vi starter op. Ja. Vi skal være der 100%. Vi skal videre.